Brobak er en topmoderne svineejendom. Ejendommen ligger i Nordjylland, 5 km syd for Hjørring. Alle staldafsnit på ejendommen er indrettet til løsgående søer. Her ses en nyfaren so. Battegrisen er 12 timer gamle. Farestien er 3 meter gange 2,3 meter. Stien er indrettet med alibitumfodring. Farestallens bund består af 2/3 præfabrikeret element og 1/3 spalteareal. Der er 6 farestalle med 112 farestier i hver. Hos løse diegivende søer ses der en 20% højere mælkeydelse. Endvidere opleves der kun et meget begrænset tab i huld. Grisene fravendes ved en alder på 5 uger. På Brobak har man valgt at køre efter F30-princippet. Dette betyder, at soen bliver flyttet ud af stien ved fravending, men at grisene bliver gående ind til 30 kg. Grisene vejer mellem 9 og 10 kg og skal bruge yderligere 6 uger, inden de er klar til salg. Her ses grisene 10 minutter senere. Det ses tydeligt, at stressniveauet er meget lavt ved fravending. Allerede ved fravending bliver søerne opdelt i de stabile grupper, som de kommer til at befinde sig i den efterfølgende drægtighedsperiode. Dette medfører færrest mulige regnkampe. Fem uger efter løbningen blev søerne flyttet ud i store stier med plads til 28 i hver. Her bliver de gulvfodret og får tildelt halm automatisk 3 gange dagligt. De drægtige søer blev fodret med en ny type foderrobot. Denne sikrer, at fodret bliver spredt ud over et stort areal. Grundet denne fodringsform observeres der et meget ens huld hos søerne. Smågrisene forbliver samlet søskendevis efter fravending. Dette sikrer et lavt smittepres og en høj trivsel. Når grisene er ca. 75 dage gamle, bliver de solgt videre til opfedning.